Velkommen til Jarlov Automobiler, og velkommen til denne gennemgang af vores automatiske parkeringssystem, som er standardudstyr på Jeep Compass fra Limited-model og opefter. Derudover finder man også systemet på vores mindre Jeep Renegade. Og systemet fungerer altså således, at den er i stand til at parallelparkere eller parkere i bås for dig. Nu vil jeg prøve at demonstrere, hvordan det fungerer. Se, nu holder vi på en ganske almindelig villavej, og jeg vil gerne finde en plads på venstre side af vejen her. Jeg kan se, at der er lige et hul lidt længere fremme. Og derfor så går jeg ned her, og så trykker jeg på det her symbol P og en lille ret og on. Sådan der. Så ind i displayet her, zoomer vi lige lidt ind, så I bedre kan følge med. Så står der, at nu leder den altså efter en plads. Så kan jeg trykke på piletasterne nede til venstre på rattet her. Og der kan jeg så vælge, om den skal parkere i bås eller lave en parallelparkering. Jeg vil gerne lave en parallelparkering. Og jeg kan så ovenikøbet også vælge, nu er det jo en parkering på venstre side af vejen, vi skal lave her. Så derfor så gør jeg lige det, at jeg blinker lige til venstre en gang. Så ved bilen, at nu er det på venstre side, jeg gerne vil parkere. Og så er det ellers bare at trille fremad, stille og roligt her. Og så gør bilen simpelthen det, at den måler lige pladserne op, der er på min venstre side nu. Så vi kører bare stille og roligt. Og det er en lidt tricky plads, vi skal ind på her, der holder en trailer, men det skulle den gerne kunne finde ud af alligevel. Se, nu fortæller bilen mig så, at den har fundet en plads. Space found, shift to reverse. Det gør vi så. Og så sætter vi os ellers godt tilbage og holder selvfølgelig lige øje, om den rammer rigtigt. Vi kan følge med på bagkameraet her. Men stille og roligt, så bakker bilen altså selv ind på plads. Man skal stadig selv dosere bremsen, så man har altså mulighed for lige at trykke på bremsen, hvis det er ved at gå galt. Se, nu biber den igen, og så siger den shift to drive. Det kan man se der. Og det er simpelthen, fordi den godt lige vil have justeret bilen helt ind på plads. Og alle de her pip her, det er parkeringssensoren, vi kan høre. Sådan der. Og så holder vi på pladsen. Meget nemt og simpelt.